Okay. Skal vi ikke bare snakke engelsk? Okay. Ja. Ja. Hej og velkommen til den her video. I dag så spiller jeg med min ven, som der har YouTube-kanalen, som I ser på. Måske I optager det der. Det ved vi ikke, men vi håber det gør det. Men vi snakker bare sådan lidt til os selv, fordi det er bare normalt gameplay-video, som vi laver. Ja, du kan sige noget. Ja, det er hans helt nye kanal. Og please subscribe og like videoen. Vi lige startede på Lukas' kanal. Nummer 2 video. Ja. Nej, jeg har glemt ammo til det rigtige gevær. Jeg har kun taget sniper ammo med. Ja. Jeg håber, der er noget ammo et eller andet sted. En smadret walkie-talkie. Jo, jeg har shield på, men jeg mangler ammo. Jeg har intet ammo. Ammo, same. Let's go to the domes. Kan vi ikke lige se om... Parts. Domain expansion. Nå. Svært navn. Ja. Hvorfor siger du øve? Ja. Hybro Dome Complex, tror jeg det hedder. Nej, det... Lukas, please kom og hjælp mig. Nej, ikke PvP og droner, og jeg har intet ammo. Hvorfor kan jeg ikke gruppen?
jeg prøver. Medium ammo. Var der noget medium ammo? Yes. Yes, medium ammo. Hvorfor kan jeg ikke bruge min seriøst, min shit er gået i stykker nu. Jeg har taget et helt nyt shit på. Jeg har lige taget det ud fra min storage. Nej. Jeg har lige fået rare medium, ikke medium ammo, men heavy shot, dem der, så man også kan ammo extenders, så man også kan bruge ved shotgun. Skal vi ikke bare gå derover nu? Det har jeg. Skal vi så ikke bare løbe derover og så løbe derover? Hvad er det der? Nu ved jeg, hvad det er. Multilægget. Sådan en her skal jeg over til en af potsene. Den er over på den anden side. Nej! Jeg har ikke nok ammo til den. Til det. Nu er den efter os, bro. Over here. Tak. Hvad sker der for vores unlock lige nu? Hvor er den der field depot til dem, som er poppen? Field crate. There. There by the field depot. Seriøst. Head home at the central swamp lift. Ja. Jeg har også fået en disturb grenade, dem der granater, som der sådan kan distract dem så.
Ja, lørgranat. Ja, det ved jeg godt. Ja, så tror jeg, så tror jeg også, jeg skal slukke bagefter. Ja. Fordi så har jeg været heroppe i 1 time, og så kan jeg spille i aften. Og hvornår er det? Just hang on a second. There. Elevator is on its way. Men prøv at se min rygsæk. Åh. Kom. Hvis du dækker mig, så kolder jeg. Ligger du snart? Hvornår lægger du videoen ud? I morgen? Hvorfor gør den det? Åh. Hvor mange kan du poste max? Jeg skal lige kigge på mine ting.